Snemanden, der ville vide, hvordan det føles at være varm om hjertet. På en lille bakke midt mellem alle husene står der en snemand. Her har han stået hele dagen, lige siden børnene byggede ham. Ja, jeg kommer nu. Jeg har lige bygget en snemand. Nu har mørket lagt sig over bakken og snemanden og husene, hvor børnene sidder og spiser aftensmad med deres familier. Lige om lidt skal de måske se fjernsyn, eller spille et spil, eller læse en bog, eller noget andet, som man kan lave indenfor, når det er mørkt og koldt ude. Men snemanden skal ingen steder. Han står lige præcis der, hvor børnene har lavet ham. Og det synes han sådan set er fint nok. Det er ikke derfor, han er trist. Men trist, det er han. Han er faktisk så trist, som en snemand kan blive. Selv guleroden, som børnene har sat midt i hans ansigt, vender spidsen nedad. Oppe på nattehimlen hænger månen og skinner flot og gul og lyser ned på ham. Hvad er der galt med dig? Spørger den. Jeg er trist, sukker snemanden. Hvorfor er du det? Spørger månen. Det er jo vinter, og der er sne overalt, og det er dejligt koldt. Hvad mere kan man ønske sig? Ja, siger snemanden. Du har sikkert ret. Det er nok bare mig, der er pjattet. Snemanden kigger på sneen omkring sig, og får øje på alle de små fodspor, som børnenes vinterstøvler har efterladt. De når hele vejen rundt om ham flere gange, og til sidst løber de ned til husene. Der er bare det, siger han og tøver. Ja, siger månen. At jeg godt kunne tænke mig at vide, hvordan det føles, når man bliver varm om hjertet. Varm om hjertet? Spørger månen, mens snemanden kommer med et lille snøft. Et forsigtigt et, for guleroden sidder ikke særlig godt fast. Ja, jeg har aldrig prøvet at være varm om hjertet før. Det lyder så dejligt. Jo, siger månen. Det gør det måske. Hver gang der kommer nogen gående forbi på kærlighedstur, taler de om at være varm om hjertet, siger snemanden. Jeg tror, det er helt fantastisk. Han retter lidt på guleroden. Den er ved at falde af. Men hvad med de børn, der byggede dig? Spørger månen. Gjorde de dig ikke varm om hjertet? Næh, siger snemanden. De løb bare igen, da det blev mørkt. De skulle sikkert hjem til deres familie og blive varme om både fingre og tæer og hjerter. Og jeg står bare her. Månen kan godt se, at det ikke var særlig hjertevarmt. Men på den anden side, hvad skulle de ellers have gjort? De kunne jo ikke blive ude ved snemanden hele natten. Det er der ikke mange børn, der får lov til. Månen kommer i tanke om noget. Men du er jo en snemand, siger den. Har du et hjerte? Snemanden mærker efter, men han kan ikke mærke noget. Det er også svært at mærke efter noget, som man egentlig ikke ved, hvordan føles. Måske ikke, siger snemanden. Men derfor kan jeg vel godt blive varm om det alligevel. Månen tænker sig grundigt om. Men hvis du bliver varm, siger den, vil du så ikke bare smelte? Kan du overhovedet tåle at blive varm om hjertet? Det havde snemanden ikke tænkt over. Måske har månen ret. Snemanden er jo trods alt bygget af sne, og sne har det bedst, når det er koldt. Snemanden tager en dyb indånding og mærker, hvordan den kolde luft fylder hvert et fnug. Måske kan jeg ikke tåle det, siger snemanden. Men jeg tror alligevel, det er det hele værd. Månen nikker, som om den godt forstår, hvad snemanden mener. Jeg smelter jo alligevel, når det bliver forår, siger snemanden. Det er bedre at smelte, fordi hjertet bliver varmt, end at smelte, fordi luften bliver det. Også selvom det så måtte ske, inden det bliver forår. Månen tænker over det, snemanden siger. Det lyder både rart og trist
på samme tid, synes den. Snemanden retter igen på guleroden. Den vil ikke sidde ordentligt fast. Sid nu fast. Han trykker den ind i sit runde ansigt, men det hjælper ikke rigtigt. Din dum gulerod. Mens han står der i sine egne tanker og bakser med guleroden, den sidder ikke fast. Svæver en enkelt sky hen over himlen. Den sejler stille frem og skifter form undervejs. Først ligner den et stort dyr, så en blomst. Og lige da den begynder at ligne en bold, glider den ind foran månen. Jeg kan ikke se noget. Lyset forsvinder, og snemanden kan nu ikke engang se sin gulerod, så mørkt bliver det. Ej, hvad nu det? Mumler han, kigger op og opdager, at månen er væk. Den hænger ikke længere, hvor den plejer. Det var da sært, tænker han ved sig selv. Kan vide, hvor månen bliver af? Han kan lige ane en sky med form som en bold midt på den store, mørke nattehimmel, men ingen måne. Snemanden skutter sig. Det er faktisk en smule koldt, synes han. Det er koldt. Og nu, da han kommer til at tænke nærmere over det, synes han også, at det er en smule uhyggeligt. Det er godt nok også lidt uhyggeligt. Er du der? Kalder snemanden forsigtigt ud i vinternatten. Men der er ingen, der svarer. Der er helt stille. Snemanden forstår det ikke. Han kigger sig omkring, men efter at månen forsvandt, er det svært at se noget i mørket. Han kan se lys i vinduerne nede i husene. De sidder garanteret og hygger sig dernede, tænker snemanden. Måske spiser de småkager. Bare der ville komme nogen herop og lege med mig. Bare en lille leg, og måske tage en småkage med. Nej, faktisk behøver de ikke engang have en småkage med. Bare en ny gulerod, der ikke hænger så meget, men det er også det hele. Egentlig behøver de slet ikke at have noget med, bare der ville komme nogen. Snemanden er helt alene deroppe på bakken. Og nu begynder det også at blæse op. Den lette sne, der ikke er blevet trådt ned af børnenes støvler, løfter sig fra jorden og vivler omkring i luften. Snemanden kniber øjnene sammen for ikke at få sne i dem. Hvor månen nogensinde kommer tilbage igen, tænker han, og mærker med det samme en kold fornemmelse risle gennem iskrystallerne. Det fryser. Hvad nu, hvis han aldrig får månen at se igen? Hvad nu, hvis månen er forsvundet for evigt? Snemanden fryser. Det er mørkt og koldt, og blæsten er blevet stærkere. Sneen fyger omkring ham. Det rusker i trætoppen, og en gren knækker af et sted. Snemanden spejder op mod himlen. Han må knibe øjnene helt tæt sammen for at kunne se noget. Hvor er du? Kalder han. Men kun vinden svarer, og hvad den siger, forstår snemanden ikke. Den runde sky skifter form, kan han ane. Er det et hjerte, den ligner? Ja, den ligner et hjerte. Et stort, uldent et. Den er også begyndt at bevæge sig igen. Først langsomt, så hurtigere. Og netop som snemanden ser ned for at tørre sine øjne, svæver skyen helt til side, og månen kigger frem igen. Sikke et blæst, siger månen. Det giver et sæt i snemanden. Han ser op og mærker månens gule lys ramme sit ansigt. Månen! Udbryder han og kan næsten ikke tro det. Og så mærker han noget, han aldrig har mærket før. En brusende fornemmelse, der stiger op inden i ham som et springvand, og det føles helt vidunderligt. Det summer og kilder, og han smiler så bredt, at det er lige før han revner. Jeg troede aldrig, jeg skulle se dig igen, siger han til månen, som smiler tilbage. Nå da, siger den. Det var jo bare en sky. Og inde i snemanden vokser varmen frem som en stor boble af glæde, og den strømmer ud i hans arme og i hans ben, og helt ud i guleroden, og han har aldrig prøvet noget lignende. Hvor er det dejligt, at du er tilbage, siger snemanden, mens han lykkelig, smilende og ganske langsomt smelter til en lille sø oppe på bakken. Og hvis der nu kom nogen forbi i netop dette øjeblik, ville de sikkert undre sig over, hvordan det kan være, at der midt i vinternatten er en sø af varmt vand på toppen af en lille bakke. Men du ved det, og månen ved det, og snemanden fandt også ud af det, hvordan det føles at være varm om hjertet.
Thank you.